Formålet med den her øvelse har været at undersøge, hvordan man kan anvende kinematiske analysemetoder. I vores kinematiske undersøgelse har vi beskæftiget os med at bestemme accelerationshastigheden, både konstant og varierende, ved hjælp af praktiske undersøgelser. I vores undersøgelse der anvender vi en sonar, som udsender ultralyd mod et objekt eller en væg, og så opfanger den reflekterede lyd, som kommer tilbage. Og på den måde kan den udregne tiden, det tager for lyden at tilbagelægge den distance, der er fra sonaren til objektet, og på den måde udregne acceleration. Til dette forsøg med kinematisk bevægelse har vi brugt et måleinstrument, som hedder en flagermus. Flagermusen den fungerer på den måde, at den har en afsender og en modtager, som udsender ultralyd, ligesom en rigtig flagermus. Og det den gør, det er, at den starter med at sende noget lyd ud i bølger, som lyder. Og når det her lyd det så rammer en overflade, så bliver det på samme måde, som det er sendt ud, sendt tilbage igen til flagermusens modtager. Og så den tid, det tager for lyden at komme ud og ramme en overflade og tilbage igen, det kan flagermusen så måle og på den måde beregne den længde, der er fra flagermusen og ud til den overflade, som lyden rammer. Under arbejdet med flagermusen udsender flagermusen konstant de her lydbølger, som den modtager igen. Og på den måde udarbejder den ligesom et datasæt. Når man så har sat flagermusen i gang, kan man så ændre på længden mellem overfladen og flagermusen. Og på den måde få et datasæt, som kan måle afstand ud fra tid. Og på den måde kan man så måle hastighed og acceleration med flagermusen. Det datasæt, vi så får ud af de undersøgelser, der vi laver, det kulminerer så i sådan en ST-graf her, som er strækningen som funktion af tiden. Og den har forskriften, som lyder S strækning funktion af tiden er lige med hastigheden i startpunktet gange tiden plus strækningen i startpunktet. Og ud fra det, der kan vi så lave en flot visualisering af hastigheden. Hvor at hvis den for eksempel var lineær, så er det nok sådan noget, og det her. Og vi kan også lige skrive på, at det er en funktion af tiden. Flagermusen den kan også måle acceleration, og de datasæt, som vi får ud fra flagermusen, den kan vi plotte i en tv-graf. Hvis accelerationen den er konstant, så vil tv-grafen den vil komme til at se ud som følgende. Og den er lineær. Men hvis at accelerationen den er varierende og stigende, så vil grafen se sådan ud og stige eksponentielt. Som materialer til forsøget har vi brugt en flagermus, som er blevet nævnt op til flere gange. Og til den flagermus så skal du også bruge en computer med Logger Pro på, som dine data ligesom bliver sat ind i grafer. Så skal vi også bruge et målebånd i delforsøg 2, og vi skal bruge et stykke kridt. Men i delforsøg 1, der starter vi med at stille flagermusen. Hvis vi siger, at flagermusen for eksempel er den her svamp, så stiller vi den på et bord. Og så er vi så en person, som for eksempel kunne være mig, til at gå frem og tilbage, til at passe ind i de grafer, vi har fået givet. Så gælder det om for os at få graferne til at passe med de grafer, som vi har fået. I delforsøg 2 bliver flagermusen sat op i en halv meter fra vores forsøgsperson, som f.eks. igen kunne være mig, hvor vi sidder en halv meter foran, og så sætter personen så i fuld sprint i 5 meter, og på den måde har vi så fået en acceleration frem, som vi har udregnet med flagermusen. Vi har så fået vores resultater med de grafer, som vi skulle sammenligne vores egne. Her ser vi så med graf nummer 1, hvor det er en hastighedsgraf, hvor vi er startet med et udgangspunkt på 3 meter fra flagermusen, og så er vi så gået tættere på med en bestemt hastighed, og så stoppet, og så er vi så gået endnu tættere på med en bestemt hastighed og stoppet igen, og så sluttede med at gå længere væk fra flagermusen med en bestemt hastighed. 2 er ligesom graf nummer 1, også en hastighedsgraf, hvor vi starter med et udgangspunkt på 1 meter fra flagermusen, hvor vi så holdt en pause, og så er vi så gået længere væk fra den og holdt en pause igen i en bestemt tid, og så er vi så gået tættere på med en bestemt hastighed, og så holdt en pause.
til slut på 10 sekunder. Nummer 3 er en tv-graf, hvor vi har startet med at have en hastighed på 0 meter i sekundet, indtil 2 sekunder, hvor vi så accelererede op til en hastighed på 0,5, som vi så skulle holde den hastighed på 0,5 i et stykke tid, indtil vi skulle deaccelerere ned til 0 igen. Og hvor vi skulle holde den fart på 0 så stille i et stykke tid, indtil vi igen skulle accelerere i den anden retning, vi gjorde før, ned til 0,5 og holde den til 10 sekunder. Og som man kan se, er vores graf ikke den bedste, så derfor er der en del fejlkilder, som der skal diskuteres. Graf nummer 4 er også en tv-graf, hvor vi starter med at accelerere stille og roligt, til vi kommer op på 0,5. Her den holder vi så, den hastighed, til vi ved 6 sekunder skal accelerere i den anden retning til 0,4 og holde den et stykke tid, indtil vi stopper op og skal stå stille. Og den har vi nogenlunde fået lavet, da man cirka kan se, at vi har følt den. Men til gengæld så er det jo svært, når man starter med at accelerere i den her retning, og tilbage skal accelerere tilbage. Og derfor vi får det store udsving, der er her. I delforsøg 2, der skulle vi så, som Hjalte nævnte, løbe væk fra den her flagmus og se, hvordan at accelerationen steg, som vi kom væk fra. Og her har vi så fået 2 grafer ud, hvor den ene, det er vores position i forhold til tiden, hvor vores formål det var jo at løbe 5 meter væk fra den her, og så måle på det. Den anden, det er så en TV-graf, hvor vi så har fået hastigheden ud. Og som vi kan se, der stiger hastigheden rimelig lineært på vej opad ind til slutningen, hvor man tager de her opbremsningsskridt, hvor så man deaccelererer rigtig meget, og derfor falder hastigheden brat ned. Nu til databehandling, hvor vi skal prøve at kigge lidt på de resultater fra delforsøg 2, og prøve at fokusere på, hvilke ting man kan analysere. Og til at starte med, der skulle vi finde ud af, hvilke tidspunkter, hvor der var den største acceleration, og der er vi så fokuseret på de positive accelerationer. Og som vi ser der fra den graf fra før, at der er accelerationen stigende, eftersom vi har en lineær graf for hastigheden her. Og her starter vi så med, at den højeste acceleration, det var altså tiden 0,6 sekunder, hvor vi havde en acceleration på 6,858 meter per sekund i anden. Og den svinger sig en lille smule op og ned, og som vi ser her til sidst, der bliver accelerationen usandsynligt høj, men det er også noget med målresultaterne at gøre, og at det ligger i opbremsningsperioden. Og her har jeg så lavet en graf over accelerationen som en funktion af tiden, og den lyse grå graf, som man ser i baggrunden, det er de konkrete resultater, vi har fået, mens den anden sorte graf, det er gennemsnitlige resultater. Og hvis vi kigger på den grå graf, så kommer den til at køre nogenlunde sådan rimelig jævnt til de første 1,5 sekund, hvor det så begynder at deaccelerere, fordi personen er stoppet op før, at vi nåede de 5 meter. Vi fandt ud af, at personen ville nå sit mål omkring 2,1 sekunder henne, og det er derfor, at vi har kortet grafen her. Og overordnet set, der kan vi se, at de her sidste par step, han tager, hvor han bremser op, at der accelerationen den bliver ret skæv, fordi at vi ikke helt kan måle med det udstyr, vi har. Men overordnet set, der kommer vores funktion til at ligne det her. Konklusion. I denne videorapport har vi arbejdet med kinematiske bevægelser, og vi har set på, hvordan man kan bruge flagermusen til at efterligne bevægelsesmønstre. Vi har fundet ud af, at imens flagermusen er et rigtig godt og præcist måleinstrument, så er det en rigtig dårlig idé at bruge mennesker til at efterligne de her bevægelsesmønstre, da mennesket har meget svært ved at udføre så præcise bevægelser. Og når man sammenligner det med flagermusens meget præcise opmålinger, så får man meget store udsving i de grafer, man har fået. Men alt i alt så er flagermusen et meget praktisk og sjovt værktøj at arbejde med, når man arbejder med kinematiske bevægelser.